Eller ikke? Hvis du er til sæt, eller til tern, eller bare til noget, der er rigtig blødt og dejligt at have på, så er det her sæt fra Jazz helt vildt meget dig. Det er de her bukser, de er sådan altså en lille smule vid, og så er de jo bare blødt elastik, altså smørblødt, og så fin med den her sådan lidt pinke og lidt blå sammen med de her terner. Jamen altså det blødeste, blødeste, blødeste. Ja, og der er også den her fine jakke til, det er jo derfor det er et sæt. Og den kan man jo bruge ja, som jakke eller som cardigan, eller, og man kan jo bruge det sammen eller hver for sig, men altså virkelig, virkelig sødt og virkelig, virkelig blødt. Den sidder fast, den bindedetalje her, og så er der lige et par knapper også, jeg er i størrelse small og 1,64 høj.